efter at have det mest grænsesøgende og eksperimenterende teater, man overhovedet kan få ind. Vi har simpelthen opbygget Danmarks mest loyale teaterpublikum her i Odense, tror jeg. Og det er jo vores nu 1300 vildt trofaste årskortholdere. Så det er faktisk sådan lidt, vil jeg næsten sige nu, lige meget hvad vi finder på, så skal de nok komme. Sådan var det ikke til at starte med, skulle jeg ellers sige. Og det vi skal fejre i dag, det er også meget momentum. Det er jo Mariannes afsked. Jeg ved, hvor der findes en anden så skøn. Du er på vej videre til nogle store udfordringer, og der er andre mennesker, der tror på dig, og at det er dig, der kan løfte de store udfordringer. Det bliver meget svært at erstatte dig, men du fortjener at komme videre. Marianne, hun ligger lige med. Vi er med til afskedsreception for Marianne Klint, der nu efter 13 år siger farvel som leder af Teater Momentum, der nok har været en af de største succeser i det odenseanske kulturliv de senere år. Marianne Klint, der her byder en kongelig projektor, velkommen til en af mange særlige begivenheder i Teaterhuset, startede som leder af Momentum i 2009. Hvor det lille storbyteater skulle i gang med den tredje sæson af et nyt koncept. At man kan få den pakket ind i det samme som en. Hvor man et år ad gangen overlod den kunstneriske ledelse til en ny instruktør. Der i 2009 var svenskeren Daniel Rylander, der startede med at bygge teatersalen om til et parcelhus. Parcelhuset er på mange måder ligesom inkorporerer alle altså det seneste 30 års velfærdssamfunds drøm om lykken på en måde. I sæsonen efter valgte en ny kunstnerisk leder at invitere publikum indenfor på et værtshus, for at se Lad mig dø i faldet fra en barstol. Inden at scenerummet i 2011 blev til en kamparena på vejen til Gud ved hvor. Vi kan ikke berøre kunsten. De har totalt magten. Det er jo fantastisk, at man kan have sådan et sted. Og det har egentlig lykkes ret godt, og det tror jeg også har gjort, at huset er velfungerende i den her form her. Altså selve modellen er jo netop at give noget fra sig. Altså momentummodellen er jo nemlig at give magten til kunsten fra sig, til en ny kunstnerisk leder, der overtager og kan udleve sine drømme på teater. Så derfor lå det ligesom i DNA'et, at det var også den måde, man kunne gøre andre tingene på. Så jeg har svære psykiske problemer. Der er ingen, der ser mit ansigt, de ser kun mit tørklæde. Jeg kan da ikke gøre for, at jeg har en kæmpe pik. Anders Skovgaard, der i dag arbejder hos Odense Symfoniorkester, startede samtidig med Marianne Klint i 2009. En kop te eller en te, og så skal jeg have en tyk klassik. Hvor han fik ansvaret for baren i teaterhuset, der indtil da havde været stort set lukket udadtil, når der ikke lige var visninger af egne forestillinger. Da jeg startede ned samtidig der, der var der tre egenproduktioner og måske 3.000 mennesker på en sæson. Altså, det var det. Jeg har været i krig med havet. Jeg har besejret vores værste fjende, havet. Noget, der i dag er ændret radikalt med tæt på 300 begivenheder om året. Hvorfor fanden snakker du om
om dig selv. Det er kraftedeme provokerende. Klippene her er fra nogle af de mange gæsteoptrædener hos Momentum, hvor der også har været plads til, at lokale unge med scenekunstambitioner kunne arbejde med og vise egne projekter. Men jeg er ikke dum! Jeg vil bare ikke miste! Som her taler blot med det, jeg gør imod dig. Min barndom! Nej! Nej! Eller kunstnerkollektivet Act of Vision, der hen over en sommer fik mulighed for at invitere teaterinteresserede medborgere ind som medskaber af en sort komedie om livet som emigrant. Før den tid, hvor Marianne kom til, og mange andre også kom til det hus, der var der nærmest ikke gæstespil i den her by her. Altså i hvert fald ikke særlig mange. Og slet ikke mere eksperimenterende teater, for der var et ry med, at eksperimenterende teater ikke kunne leve i Odense. Altså af en eller anden mærkelig årsag, og sandsynligvis noget med en masse fordomme omkring bundrøv og alt muligt mærkeligt, eller fancy-pansy typer, der kommer fra København. Det viste mig hurtigt op, at man kunne sagtens om, for der er var masser af mennesker i Odense, som synes, det kunne være vildt spændende at se nogle spøjse forestillinger, eller interessante, virkelig gode forestillinger. Og det var vigtigt for os ligesom at lave et rum for det. Et er simpelthen altså, tro på, at folk gerne vil det, men det handler om, hvordan de bliver mødt med det. Altså, hvordan fortæller vi om det? Og så lave en struktur, der er super nemt for folk at tappe ind i. Og så endnu mere vigtigt for alt, hvad vi løber, det var ikke at skulle hele tiden putte vores egen smag ned over andre mennesker. Så kuratering var meget, hvad kan lade sig gøre, og stadig har en kunstnerisk høj kvalitet. Og knap så meget med, jeg synes, det kunne være fedt med det her. Så vi skulle prøve at lade være med ligesom at tolke ind i folks smag, eller ens egen smag osv., men prøve at give det åbent hus op. Og der fandt vi ud på det her med at gøre det til et demokratisk sted, gøre det til et forsamlingshus, hvor der ikke er nogen bedre smag end andre, men der er masser af eksperimenterende teater, som man så kan have en mening om bagefter. Og det er helt fair. Der er også nogen, der har tænkt, hold da op, det var spøjst det her, eller mærkeligt det, de har set på Momentum. Men de kom igen, fordi de ikke blev talt ned til, og stemningen var, at alt kan ske her, så næste forestilling kan være det, det bedste, jeg nogensinde har oplevet. Jeg vil forsvare Falklandsøerne. Jeg vil snigmyrde den romerske kejser. Jeg vil leve, leve, leve Palæstina. Jeg vil befri den moderne verden fra kapitalismen. Allah Akbar, Heil Hitler. Listen over gæstespil hos Momentum er de senere år uendelig lang. Lige fra Paradis, en cabaret om kvinder i krig. Jeg vil have en funktion. Jeg vil gøre noget. Forstår I det? Redream, finske barndomstrømme om at blive balletdanser. Dit sorte svin! Sorte svin! Vi står i en situation, hvor vores hjem skal rives ned, og vi skal smides ud. Til Hjemme Bedst, forumtaler fra Goldsmose. Og Random, en visuel hyldest til livets kaos. Jeg synes, det er synd, at der er ledig kapacitet. Hvis der er sal, der står ledig, så har vi fejlet. Vi skal fylde på vores program, hvis vi kan. Og der er jo rigtig mange, der gerne vil bruge huset. Også professionelle scenekunstnere, musikere osv. Så vi har simpelthen bare lavet et enormt fyldigt program. Det er også hårdt for huset. Vi kører hele tiden. Men det må man jo ansætte sig ud af, så det kan lade sig gøre. Velkommen til release! Fortalte Marianne Klint, der ved sin ansættelse også fik en klar opgave om at trække flere og gerne yngre publikummer til Momentum. Det hedder et moderne publikum, det vi går efter. Det har i hvert fald gjort, at folk, både når de har været på en aften og set en relativt kort forestilling, får lov til at blive efter forestillingen, fordi der er der måske noget musik, så vi forlænger den oplevelse, de har. Der kan de så sidde og hygge sig og snakke om forestillingen og møde de skuespillere, der har været med. Fordi det er jo et intimt sted. Det har meget med det at gøre, den der med, at man føler, at man skal ned i klubben. Og jeg kan virkelig mærke på det der hold af de mange mennesker, der følger os nu, at de går lidt til det, som om de gik til noget i klubben, ikke? Og når man knipper med ham, så hører han kun gasolin, ikke? Get on the train, get on the train, get on the train. Yes! Kør for helvede! Og så har skiftende kunstneriske ledere også inviteret publikum med ude på andre locations. De gik! Det sneede kraftigt nu! Klippene her er fra henholdsvis
fiaskomonologer i 2014. Og her stedsendes i 2018. Angstens øjne. Amygdala tænker kun på overlevelse. We are the actors. Er det sådan noget interaktivt teater? Imens man som publikum i 2021 selv skulle være med til at skabe en forestilling om livet under coronaens nedlukning af samfundet. Stemmer, som siger, at det er min skyld, at jeg er grunden til, at det blev, som det blev med verden. Momentum har også de senere år etableret et fast samarbejde med andre små storbyteatre i Aarhus og hovedstadsområdet om samproduktion og udveksling af forestillinger. Som her en fortælling om blindhed og... Hvorfor sidder du i et træ og lytter til døde fugle? Nul fra sæsonen 2020 til 2021. Kunstnere er interesserede i at komme til at arbejde på Momentum, fordi de ved, at der er en god chance for, at de kan være med på noget grænsesøgende og spændende og unikt, for selvom vi på ingen måde, Momentum på ingen måde er lønførende eller noget andet. Siger Anders Skovgaard, der har flere gode ting at sige om Momentums udvikling, siden Marianne Klint blev ansat tilbage i 2009. Der er simpelthen så meget, der sker dernede, og der er så mange mennesker, der hele tiden kommer på besøg. Både kunstnere og selvfølgelig gæster, og at det er svært at få plads til det hele. Og det er egentlig sjovt, fordi når man tænker på for 10 eller 13 år siden, da Marianne startede, så var det jo en helt anden modsat narrativ, der var omkring det. Og nu står man lige pludselig, at vi kan simpelthen ikke dog nok have plads til alt det. Det er jo en fantastisk succeshistorie. Ja. At forvente et narrativ, og det tror jeg måske er Mariannes største bedrift. Ja, at lave et hus og skabe et godt teater, men at kunne vende et narrativ, ja, det er ret fascinerende. Undskyld. Jeg tager også kort, hvis det er. Marianne Klint, der startede på Momentum i sæsonen 2009-10, tiltræder allerede den 1. oktober, en ny stilling som leder af det københavnske teater Avenue T. Og sidste spørgsmål i denne omgang må være, hvorvidt der er risiko for, at den åbenhed og mangfoldighed, der har præget Momentum siden Marianne Klint startede, vil fade ud og blive til noget andet. Jeg tror ikke, der er en bestemt persons ånd, der fylder Momentum. Det kvalitet Momentum har altid været, at der har været mange, der har været igennem, for igen at tage den kunstneriske model, med at der kommer en ny kunstnerisk leder hvert år og sætter sit præg. Det er jo princippet hele DNA'et dernede, og derfor tror jeg også, at der kommer nogle nye ind, enten om det er i barn, eller som ny direktør, eller i PR, eller på scenen, som har lyst til at sætte sit præg. Så jeg vil mene helt klart, at det er ikke et sted, hvor man konserverer en bestemt måde at gøre tingene på. Det er et sted, der hele tiden skal prøve at forholde sig åben. Og på den måde i metalaget, er det jo måske Mariannes ånd. Men det er fordi, jeg tror, Momentums DNA og Mariannes ånd har passet rigtig godt. og det tror jeg helt klart også, der kommer nye mennesker til på alle niveauer og i alle funktioner, som kan bidrage med. Marianne, hun ligger lige med.